Hej, jeg hedder Tina Holst, og jeg vil gerne vise dig i dag, hvordan du får en krukkesammensætning, som er sammenlignelig med det her bed, jeg har bag mig. Det er et bed, hvor det særligt er prydgræsserne, der er fremme lige nu, sammen med nogle frøstande fra stavterne. Og så er der lige enkelte blomster, der blomstrer lige her sent på sæsonen. Men det vi skal starte med, når vi skal plante i krukker, det er, at vi skal have nogle lekakugler i først og fremmest, sådan så vi får et godt dræn i krukkerne. Man kan også godt bruge nogle småsten eller nogle potteskår, men jeg bruger så lekakugler i dag. Og det, der er vigtigt, det er jo, at der er nok lekakugler i de her krukker. Så derfor så siger man faktisk, at det skal være 1/5 af krukkens størrelse, der skal lekakugler i. Den mængde, jeg bruger af lekakugler, jeg tænker, at 5 krukker, det nok svarer til, nu er det næsten en pose, jeg har brugt til en krukke, så jeg tænker, at det nok passer cirka med 5 poser af de her lekakugler. Det er vigtigt, at du sørger for, at der er et hul i bunden af krukken, sådan så vandet det kan løbe fra til planterne. Men nu har vi puttet lekakugler i, og så skal vi til at putte jorden i. Og der vil jeg anbefale noget krukkemuld fra plantecenterne, fordi at det er typisk en god kvalitet. Og så er der også nogle gode vækstbetingelser for planterne. Og der er det vigtigt, at vi faktisk kun nøjes med at putte jord op til cirka halvdelen af krukken, tænker jeg. Ellers så det i hvert fald passer med potten på planten, der kan være der. Fordi at det vi skal gøre, det er simpelthen at få vandet det her jord godt igennem, inden vi simpelthen planter færdigt, for at vi får vand helt ned til bunden. Når du så har lagt al jorden i, så er det tid til at vande det hele. Og der er det rigtig vigtigt, at du simpelthen sørger for at vande det hele igennem. Det gør også, at det synker lidt. Så du lige får gjort det, inden at du får planten på. Når vi har vandet første gang, så vil jeg faktisk bare tage al jorden i krukkerne. Og så er det så nemt lige at tage potten i bagefter. Så lige nu så tager jeg simpelthen al jorden i, og der skal vi være sikre på, at der lige er 5 cm fra kanten af. Fordi det sikrer også, at når vi skal til at vande de her planter, så ryger vandet ikke ud over, når vi vander dem. Og de har brug for en god grundvanding, så det er ret vigtigt i hvert fald. Og selvom jeg faktisk har efterfyldt med den her jord, så vil jeg faktisk lige vande igen. Fordi at når vi så skal til at placere de her planter, så skal vi helst ikke risikere, at den begynder at sænke sig, potten, eller når vi har taget ned af potten og plantet den. Så for lige at forhindre det, så får vi lige vandet igennem igen, så vi får den rigtige højde på det. Og nu skal vi til at have planterne i, og det er jo stavler og prydgræsser, som er hårdfør. Planter kommer igen år efter år. Og der har jeg simpelthen valgt den her diamantgræs, som er simpelthen så fin i dens akse, når den kommer frem der i omkring juli måned med de her akse. Og indtil da, så kommer den frem med det her løv i løbet af foråret, og bare står grøn faktisk. Men det er den, som jeg har oppe i bedet, som er ret dominerende for bedet lige her i efteråret. Så den har jeg valgt, og så har vi den her Sankt Hansurt, som ikke står så pæn lige nu, og den er heller ikke lige så høj, som den bliver. Den bliver dobbelt så høj. Men i hvert fald så er bladene bare rigtig fine. Det er sådan nogle rødbladet stavle, som bare passer rigtig fint til de andre planter. Og helt sikkert også til de her krukker fra Bolstor, som har den her rustrøde farve i sig. Og det synes jeg står rigtig fint. Så den vil jeg gerne placere her. Og så diamantgræssen. Og så har vi den her solbrud, som hedder Morheim Beauty, som også er rigtig fin i dens rødlige farver. Den kommer til at stå meget rødbrun til at starte med. Og så fætter den ud i sådan en orange farve, som også er rigtig fin. Og til sidst så står den med frøstanden i det sene efterår. Og man kan godt vælge at klippe den ned, og så har den en lille ny blomstring. Man kan også bare lade den stå, og så er det frøstandene, som kommer til at pryde sammen med græsserne senere. Så har jeg den her prydgræs rørvine, som hedder Overdam. Sorten hedder Overdam, og den anbefaler man meget herhjemme i Danmark, men faktisk også i udlandet, fordi den har noget forskellige prydværdi, alt efter om det er foråret, eller om det er i det
sensommeren og efteråret. Så det vil se rigtig fint ud. Og nu vil jeg gå i gang med at plante den her diamantgræs. Og det, der faktisk er vigtigt, når man lige får dem ud af potten, det er faktisk, at hvis det sidder lidt fast, de her rødder, så skal man lige lirke lidt på dem. Hvis det er sådan meget tæt og svært at få løsnet, så kan man risikere, at de simpelthen ikke fordeler sig ned i potten og også i jorden for den sags skyld. Så det er vigtigt, at man lige får løsnet lidt. Og så skal du simpelthen bare sørge for, at den lige kommer i den rigtige højde, så det passer med de her 5 cm fra selve kanten af. Nu har vi fået færdigplantet alle de her stauder og prydgræsser, og så skal det bæres over til din terrasse eller altan, hvor du så derfra får vandet den godt igennem over det hele. Og det, der er vigtigt, når du får den placeret, det er jo simpelthen, at du har de her kontraster imellem, så der er nogle akse her, og måske den her i midten, som har de her rødbladede blade, så du får de her kontraster rundt omkring. Og så er det også vigtigt, synes jeg, at du simpelthen placerer de her krukker tæt på hinanden, så du får det her bedlook, som jeg har bag mig. Det gør simpelthen, at det væver sig lidt mere ind i hinanden, og du får virkelig et fint look-alike bed, kan man sige. Så det vil jeg klart anbefale. Jeg har hentet inspiration fra mit eget stauderbed til de her planter, jeg har valgt i de her krukker. Og på den måde så får du et stauderbed på din egen balkon eller terrasse. Nu har vi fået alle stauder og prydgræsser i krukkerne, og så er det også rigtig vigtigt, at vi også har noget blomstring fra det tidlige forår. Og der har vi blomsterløg, vi kan proppe i de her krukker. Og jeg har været ude og købe nogle perlehyacinter og nogle påskeliljer. Og jeg har faktisk været lidt opmærksom på, at de her løg de ikke skulle være så store, fordi at så kan det godt komme til at konkurrere med de her stauder og prydgræsser. Så de her små løg af perlehyacinter. Og så har jeg nogle løg af påskeliljer. Og det var en bestemt sort af påskeliljer, hvor løgene faktisk ikke var lige så store som andre påskeliljer. Så det var dem, jeg tog. Og den måde, jeg gerne vil have det fordelt på, det er, at vi simpelthen har perlehyacinter og påskeliljer fra april måned over det hele. Så jeg vil gerne bare blande det, sådan så vi har et stort bed faktisk, kun af påskeliljer og perlehyacinter, der fra april måned. Og det, jeg gerne lige vil huske at sige, det er, at i forhold til vedligeholdelse og pasning af de her prydgræsser og stauder, der er det faktisk i løbet af sådan marts måned, at du kan klippe de her prydgræsser ned til 10 cm over jorden. Og stauderne, dem skal du simpelthen bare klippe helt ned. Og så vil det simpelthen passe med, at de her blomsterløg, de kommer op og viser blade, når du har klippet de her stauder og prydgræsser ned. Så de overtager simpelthen blomstringen, kan man sige. Jeg tror faktisk lige, at jeg tager lidt flere frem. Så har jeg nogle. Når vi gerne vil lægge dem i krukkerne, så vil jeg egentlig anbefale en afstand på omkring 5 cm. Og så skal du huske, at det er dem her, du stikker nederst. Og jeg vil faktisk gøre det på den måde, at man simpelthen tager alle krukkerne og fordeler de her skiftevis ud over det hele. Og når du sådan har fået fordelt dem alle sammen, så har du placeringen, og bagefter så kan du lægge dem ned i 3. Man siger faktisk, at det er 3 gange løgets størrelse, at man lægger dem ned i jorden. Så det gør du bagefter. Nu har du fået inspiration til, hvad du selv kan plante i dine egne krukker. De her krukker kan du finde på webstore.dk, og så må du have rigtig god fornøjelse med det hele.